Hej, i dag er vi på Kalderhøjgård. Jeg har startet på både Chili og Lady. På Lady der startede jeg LB1 og LB2, og det gjorde jeg også på Chili. I LB1 på Lady, eller på Chili, fik jeg en bump, og jeg fik en tidsfejl på Lady. I LB2 fik jeg også en bump på Chili, og der fik jeg en fjerdeplads og 0 fejl på Lady. Og Signe, hun er også med i dag, og har også tog mig hjemme. Det var bare super god. Den vidste bare, at det var Frederik, han fulgte mig så godt. Den var virkelig med på at vinde. Jeg har haft to stjerne gode ponyer i dag. Novi gik 0 i ULA'en og var vandt alle to. Og på Flipper redde jeg 0 i UMB1 og fik desværre 4 fejl i omspringen i M2. Tak fordi I så med.